drømme om. Lad os lige komme ned til dig, Ulla Essendrup. Der har jo været masser af mennesker i Slotsgaden her til aften. Har de fået set det, de kom efter? Ja, ved du hvad, faktisk så står jeg der har fået sig en rigtig stor oplevelse herude på den flotte Slotsallé i aften, og det er dig, Darim Mahmoud. Du er fra Irak, men du har boet i Danmark i 14 år, og du stod jo her helt tæt på, da kronprinsparet og prins Joachim og prinsesse Marie kørte lige forbi her og vinkede til dig. Hvad var det for en oplevelse for dig at se dem? Ja, faktisk, det er svært at forklare, fordi jeg er meget glad, og jeg elsker dem rigtig meget, virkelig meget fra mit hjerte. Og jeg elsker også Danmark, og jeg elsker kongelige familien, det betyder rigtig for mig. Og det er faktisk mine drømmedag, det er i dag også. Min virkelige drømmedag, jeg hilser på dem virkelig. Det betyder meget for mig. Hvorfor betyder det danske kongehus så meget for dig? Det er faktisk, fordi det har et godt menneske, og helt på jorden. Og enkelte mennesker føler mig sådan, fordi det behandler mennesker ligesom de almindelige mennesker. Det kan man ikke mærke rigtigt, de prins eller dronning. Det er rigtig sødt. Det kan jeg godt lide meget. Og du har fortalt mig, mens andre mennesker måske drømmer om en stor bil eller en stor rejse, så er det noget andet, du drømmer om. Det handler om kongehuset. Overhovedet ikke. Jeg drømmer kun om kongelig hus. Det betyder meget for mig. Hvis jeg bliver også gammel, det er de samme følelser. De er død. Jeg elsker dem virkelig meget. Og du har faktisk også læst om dem. Jeg har læst rigtig meget. Hver aften, ikke hver dag, men det tit, jeg læser om kongelig familien. For eksempel Christian de 4 og alle de ting, hvad han laver til Danmark og alt. Jeg ved det meget om dansk historie. Jeg elsker det virkelig meget. Jeg synes, det er dejligt for dig, at du så også har fået den oplevelse med her i aften. Tak, fordi du lige gad at tale med mig. Så ja, som I kan høre, så har det altså været en stor oplevelse at stå herude. Der har stået et par hundrede og set alle gæsterne ankomme herude. Jeg siger en ting til dronning Margrethe. Jeg siger hurra, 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 hurra. Sådan der. Tillykke til dronning Margrethe herudefra også. Der fik vi jo sådan et firefoldige leve, som man jo altså bruger i Sverige, men altså... Prøv lige at høre, skal vi ikke... Men er det ikke dejligt at høre en, som jo ikke er født her i Danmark, som kommer til Danmark, og så kommer til at holde vores kongehus, og som har den opfattelse af, at sådan er vores kongehus i Formidans. Det kan jeg godt lide. Det varmer meget. Og i den forbindelse vil vi jo så byde velkommen tilbage til Annette Kokholm og Thomas Larsen. Tak. Og lige for at samle op på gæsten, som Ulla havde med her. Altså, det er vel meget af det, som dagen her handlede om. Fejring af en dronning, som formår at samle alle fra høj til lav, fra nogen, der har boet her hele deres liv, til nogen, der er kommet for nogle år tilbage. Ja, det var jo virkelig kronen på værket, det her, kan man sige. Ikke? Vi har jo set hele dagen igennem, netop som du siger, unge og gamle, alle vegne rundt i landet, som har råbt hurra. Men når der så står en kvinde her, som i virkeligheden måske sætter kronen på værket i forhold til også den debat, der har været omkring dronningens udtalelser her på det sidste, at monarkiet og Danmark er for alle dem, der bor her. Så får vi virkelig bare, synes jeg fik en understregning af, at det lige præcis er det der. Det var meget, meget fint. Ja. Og Thomas Larsen, også velkommen tilbage til dig. Vi har jo, som vi lige har været inde på det her emne dagen igennem. Men når du ser dem, der kommer i aften, og det her med, at folk tager opstilling i gaden, og også følger det her til det sidste øjeblik, så er det vel...